Alex, er du okay? Jeg havde været utro. Hvad? Hvorfor? Det skete bare. Det kan du ikke mene. Hvordan kan du finde på det? Altså, vi har været sammen for 2 år. Det var ikke min mening. Nej, men jeg ved virkelig ikke, om jeg kan leve med det her. Det er en fejltagelse. Der sker fejl. Hvad? Jeg bliver nødt til at gå ud her. Jeg kan ikke være. Du må ikke gå. Fat det nu. Det er forbi. Nej! Hvad så? Hvad skete der med Jeppe? Jeg fuckede op. Så jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal gøre ved det. Ja. Ved du hvad? Det skal du ikke tænke på. Nu henter jeg nogle bajer. Og så hygger vi os, okay? Det bliver skide godt. Hvad tager det stadig noget af det sjove? Så hvis chancen byder sig, så kan jeg da godt. Hvad med Alex Lillebrød? Den har altid det bedste. Molly, jeg aner ikke, hvor jeg er. Skal du ikke komme og finde mig? Tak. Hvad laver du her? Jamen, altså, hvor blev du af i går? Du forsvandt bare lige pludselig. Det ved jeg ikke. Jamen, kan du holde til det, eller hvad? Jo, selvfølgelig kan jeg det. Alex, vi er nogle lærere fra klassen, som er meget bekymret for dig. Vi kan forstå, at du har det lidt svært derhjemme. Mm-hmm. Og du skal endelig sige til Alex, hvis der er noget, vi kan gøre for dig, ikke også? Mm. Godt. Vi snakkes. Thank you.
Jeg tænkte på, om vi ikke kunne mødes på vores sted. Hvad skulle du ikke have til Alex? Nej, hun er blevet kedelig. Alex! Det smager godt sammen. Jeg smager helt derude der.